tårn, og så hopper du over et bus. Invite mig, leder. Hvem er leder? Ja, det er sgu mig. Amatør. Sådan, så skal du selv gå op i Kim og i tournaments. Shit, lort. Well, it went on tournaments. Jeg er ready. Nej, fordi du er leder. Er jeg leder nu? Så skal jeg ready alle sammen. Hvor meget er du ready? Korn! Cornelius, ready? Jeg er ready. Take bar, så er jeg fucking klar. Jeg har masser af bajer her til at stå. Juicy velledt om sit fordelsprogram. Nu skal du huske at trykke ready. Ja, jeg har trykket. Ja, jeg har gjort det. Hvad siger jeg så? Den der tættest på skal prøve at være goalkeeper. Ja. Yep. Yes. Fuck det. Hvis jeg er tættest på, så er jeg goalkeeper. Jeg var den eneste, der scorede målet. Så er jeg goalkeeper. Jeg er goalkeeper. Jeg er goalkeeper. Jeg er goalkeeper. Okay, dreng, vi spiller mod nogle noobs, der overhovedet ikke holder sammen, så lad os lige vente. Jeg er goalkeeper. Jeg holder goalkeeper. Og hvad siger du? Skal jeg trykke venstre, fire, eller skal jeg trykke 1 for at fyre den der booster? Venstre. Okay, så booster jeg sådan for mig. Ja. Det er rent faktisk bare din almindelige skydeknap. Du skal ramme bolden, du kan ikke bare aktivere den rundt om bolden. Du bliver bare skubbet fremad. Hvis du kører baglæns, og så tror du, det vender fremad stadigvæk, altså ja. Baglæns, så booster du også bagud. Nå, okay, så den er vej tårnet, fire, du booster. Ja. Okay, drenge, okay. Tag det roligt. Lad os lige få den her. Pardon. Oh yeah! It's the VIA! Come on! VM! I fucking den sucker! Den lægger du lige op, Gizmo. Et han, dreng. Og du kan selvfølgelig køre ind og skubbe til tanken, så de ikke kan ramme den. Du skal ikke gå så objektiv, Vaskus. Hvad laver du? Jamen, jeg skal parte ham. Bare drej din kamp over sidelands, hvis du forstår, hvad jeg mener. Ja. Og bare stå ind i målet, så kan de umuligt skubbe ind. Nej. Gizmo, du har krogen slået til. Jeg tager det hver gang, jeg overvejer. Kom nu efter dem, dreng. Kom nu, pres dem, mand. Goalie. Smakel er her. Smakel er klar. Kom så! Kom nu, Elkær! Hey, du, læg den op igen. Fuck det, jeg skal med op. Elkær kommer. Kom så! Elkær kommer! Oh yeah! Og bolden. Foran os. Træk, kom så. Hold da bolden op, kom nu. Vi skal have en eller anden krig. Okay, det her er sgu sjovt. Ja, det er. Ja, jeg kan have et flippet tank med alt muligt. Hvad skulle slække blok til mig? Ej, shit! The fuck? Der er ikke væk nogen goalie, for fuck's sake. Ja, det har de jo heller ikke. Det er fordi Mr. Elkær, han skulle ud og blære sig. Hvad siger du? Hold din kørk. Prøv at se, det er VM i fodbold. Nej, VM i kamp. Nej! Nej! Safe! Hold op. Jeg holder med kæft. Det er jo stolt ud. Løb op, dreng. Få nu op, pres. Ja, kom så. Kom så, Korn. Jeg arbejder alene. Ej! Hun ser råb af helvede til, så hun lukker vinduerne. Ej, hvad skal du se? Helvede! Pikachu! Ikke det at være klar. Kom så. Nej, jeg tror. Nej, kom nu alle med. Kom nu, Gizmo. Nej. Kom. Det er ligesom Danmark. Lægger den op til mig, så lægger jeg bare lige det op og venter på den. Det er smukt det der, dreng. Hvor sejt. Okay, det er sjovt. Goal. Ja, jeg står ikke, det kan jeg godt sige.
Jeg skal nok blive ned i målet. Tons. Jeg skal nok prøve at blive ned i målet. Det er fandme svært at være goalie i det spil her, mand. Yeah. Når du misser det ene skud der, så... Du skal bare rotere din kammerhånd, så du sidder... Ja, det er okay. Vil du være goalie? Altså, jeg vil sige, min kammerhånd snor rundt flere gange, jeg kan tælle. Er Lightning McQueen? Ja, exakt. Lightning McQueen. It's the footballs. Ja, jeg har den her. Kobe! Sådan der! Oh yeah! Lad os gå og tage den! Ej, der skulle være en! Smeichel, kom over! Kom nu op og tage den, drenge! Oh yeah! Ja, ja. Jeg skal bare så altså, Smeichel den! Sådan der! Og så er den op i spil! Jeg lægger den op, drenge! Kom så! Lad den op, perfekt! Der skal tage den der! Kom nu! Go! Yeah! Det var så det hans ud, at tværlig assisten. Det er sgu da... Det er sgu da sjovt. Mm. Ja, det er sjovt alt andet pis. Når man er fuld. Jeg har ikke spillet det her i ædru. Så tager jeg bare det her jo. Ja, jeg er da ikke 16 år mere. Nå. Bam. Tag den. Ja. Kæft, der er langt til ventetid. Søg over mod højre side, fordi det der, de lægger den op. Mm. Nej, det er fordi, de mangler en spiller, der mangler truck ready. Åh, oh, de har, yeah. de har to PS4-spillere, de har sådan en auto-aim på, sikkert. Auto-aim med fodbold? Nej, er du. Alle konsolspillene, de har sgu da sådan en form for sådan at hjælpe en med assist, shit. Jeg lagde den op perfekt. Kan I, Gizmo? Kom nu frem! Ja! Jeg skulle da se være, Gizmo. Jeg smager rundt. Smeichel. Ja, jeg sparker frem af Smeichel, han sparker den! Nej! Nej! Jeg bliver angrebet, dreng. Jeg håber, I kan... Smeichel, han tager den! Oh yeah, what a defense. Det er Smeichel, han tog lige der, dog. Det var lige en hånd. Kan lige køre de andre. Og Smeichel rykker med op. Smeichel, han kører... Han... Oh ja, han vælter ham der! Smeichel, han over hele banen. Smeichel, han kører... Han kører bredbanen. Kommer Smeichel. Kom nu ind over! Ring. Hvad laver de? Få den nu ind over! Få den nu ind over! Nej, sejt! Indmænd! Nej, hvad fjød der? Det er Smeichel. Helvede, Gizmo. Ja, Smeichel, den skal lige skubbe sig. Pas på, Smeichel. Åh, de vil godt have den væk. Ja, jeg er ikke i mål. Jeg skal lige i mål. Smeichel skal i mål. Få den nu, den der. Fuck, man kører hurtigt, når man kører bag. Judge! Åh, de vælger begge to. Nej, nej! Ja. Ja, prøv at køre baglæns. Bare rolig, jeg er ro. Man kører meget hurtigere baglæns. Jamen da. Skal du bakke? Ja, prøv lige. Oh yeah! Half time! Det er en af de sjove events, de har lavet. Ja, det er det. Det sjoveste, jeg lavede, det var... hvor vi fløj... Det var... Ja, nej, ponies. My Little Ponies. Det var med jetfly. Det var helt åndssvagt. Det der, hvor der var de der kameraer med sådan en robot, det var sjovt. Ja, det var fedt, nej, det var det sjoveste, det var jetfly, altså du fløj med My Little Ponies, men det var jetfly. Jeg sparker den bare stille og roligt op til dig, ja, bare sådan her. Så tager du lige Gizmo, ikke? Og så kører jeg lige herop. Jeg har en, der tager den. Ej, så, det var ikke snakket op, det der dreng, det kunne jeg ikke tage, den var alt for blå. Jeg var kørt for langt op. Michael! Michael! Hvad laver Michael? Defense! Nu, de hjælper hinanden alle sammen. Nej! Det er vi. Det gør jeg sgu også. Ja. Total fuck up. Og det er simpelthen kampvogn. Jeg skal da gøre for det. Ej. Nej. De blokade. Smeichel! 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 Nej! Satan! Ja, okay. Der var de heldige. Nu er de helt vilde. Michael for satan. Åh, ja. Michael har en opgave. Ja, hold nu kæft. Hvem vil det? Er det mig? Gizmo, det er som det rigtige VM, det her for helvede. Nej, jeg sparker den aggressivt fremad, og så bakker jeg bagud. Nej, bare lige frem. Det,
bare putte den tilbage til mig, og så kører du fremad. Så kører du fremad. Du kører fremad, kom nu. Hold det shit her! Da. Jeg var der jo ikke, mand. Ej, smækken for helvede. Jeg er blevet smækket. Ej! Jeg vælter ham. Michael er tilbage på vej tilbage til sit mål. Michael, bag dig! Sakrable! Michael, de skal være blive farlige, de her drenge. Ja, nu er de kommet ind i det. Sådan der, så er han oppe i spil. Sådan der! Hvem var det, der scorede? Det der mål, det skal jeg lagt, det skal jeg smide ind til dem, så kan det være, det kommer med. Det er fandme godt. Det mål, det ligger ind til dem. Det er fandme mål 1. Defense goal, der vil noget. Oh yeah. Jeg tager den frem. Nej, han missede. Nej, jeg kan ikke engang lægge den op. Han missede totalt. Jeg lagde den perfekt op. Kom nu, kom derhen, den er næsten ind. Kom nu, indtog og tag dig sammen. Oh yeah. Ej. Jeg vil så gerne, Michael, han bliver i målet. Han vil så gerne. Nå, nu kommer Andreas Cornelius. Kom nu! Ej. Ej, ja, det kan vi se, Andreas Cornelius, han brænder bare. Nej, det gør han ikke. What the fuck? Kom nu. Åh, oh, ja, nok. Jeg er ned. Swagger ned. Jeg kan ikke gøre noget. Nej! Selvmål, Gizmo! Hvad laver du? Hvad helvede? Kæft, mand. Godt skudt. Skål for det. Gizmo, seriøst. Det er helt vildt. Seriøst. I morgen skal du med at træne ben. Det er straffen for det. Nej! Nej! Jeg skyder ned. Må det så prøver jeg at skyde den op af. Her kommer Andreas Cornelius. Hvad fanden laver du, Michael? Ja, det ved jeg ikke, hvad han laver. Det var computeren. Du skal bare have været til mig. Kæmpe, Michael. Nej! Ja, Michael. Returner, Michael. Nej. Gizmo ind på målet igen. Nej, det, hvad laver de? Kom nu, for den var fucking bolde. Hvad helvede til? Ja, der redde jeg også lige. Tak. Du har fået den, Gizmo. Nej. Hvad sker der? Fand nu væk! Fand nu væk! Fand nu væk! Kom nu! Den har du, Michael. Jeg lægger hop. Nej, jeg misser. Hvad sker der? Det kapper om. Hej, du! Ej! Jeg lægger bare babaløg. Ej, drej, giv små ind på målet igen. Køb! Hvad skal vi sætte væk? Der! Hvor kæft, de kom på! Vi parkerer lige bus. Ja, kom så arbejde med hende, arbejde. Ja, sådan der, kom så ind. Kom nu ind og spil ind over. Kom nu. Du var helt tilbage på. Ja. Kom nu, Smeichel. Kom nu. Et skyd. Kom nu, Korn. Jeg var der jo ikke, Smeichel. Du får at tage den fra mig. Jeg lader dig tage den. Gå nu op af. Og sæt af. Gizmo, du skal være så aggressivt. Returnere, Gizmo. Op af. Jeg har den. Hey, Jan. Tag dig der. Op af. Go. Det er griner, det her. Hold kæft, man kan råbe. Jane, hun har sagt, at jeg skal holde den i kæft. Ja, min mor har sagt, at jeg skal holde den i kæft. Hvorfor ikke råbe gør? De tror, at de tror, at Danmark spiller. Det gør de da også. I Danmark. Drenge, jeg lægger her op igen. Ja, kom du op, mand.
Hensuren ruller dem. The fuck er kampen? Går du væk med dig? Jeg lader dig køre hele vejen. Jeg blokerer dem, Hensu. Hensu, jeg blokerer dem. Nej! Yeah! Åh, du fik målet. Det var mig, der lavede. Du kan bare ikke lave målet, mand. Hvad sker der for de spiller? Det der mål, jeg lavede, det skal jeg lagt ind til dem. Så må de se, om de gider smide det med. Bubu. Og jo, de der, fordi de laver de der ulige shows, hvad hedder det? Ja, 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 what fun the shows. Ja, hvor du får sådan 5.000 eagles, ja, ja. Og sådan en showklip. Jeg smider det op. Ja, jeg gør det for dig. Så kan du få 5.000. Nå, der er åbenbart nogle spillere, der er blevet lidt sure klip. Ja, yeah, de venter på nye spillere. Nej, de er bare ikke spawner endnu. I vand. Start! Boom. Ah, to mod her, fire! De scorer, ikke? Nej, hvad sker der? Nej, vi er altså bare aggressivt, når de scorer. Nej, det gør han ikke, det gør han ikke. Jeg kører ham ned. Så lige op til Andreas Cornelius. Bare ram, bare ram den, bare ram kampen. Pas på Andreas Cornelius. Andreas Cornelius. Så op, få nu op, få nu op. Få nu op, få nu kamp. Nej! Nej! Gizmo igen. Vi vandt, vi vandt. Vi har vundet. Der er 3 sekunder tilbage. Det er meget Gizmo, han gør det igen og igen. To selvmål, din fucker, man. Okay, Nej, det er double leg day i morgen til ham. Ja. Så jeg skal bare skubbe den frem til Vaskus. Ej, du skal bare squat i morgen. Hvad så? Jeg har vundet. Kobe. Åh, her. Ej, det var sgu sjovt nok. Ja, skal vi tage noget andet? Skal vi have noget rigtigt? Ja, ja, Jan bliver lidt for tosset. Ja, det skal jeg også lige. Nå, jeg hopper fra. Ja, fair nok.